Hej og hjertelig velkommen til en ny omgang af Journeyman med metalist Kharkiv. Tror nok det udtales. Til at starte med, så vil jeg, inden jeg kommer tilbage til klubben og vores investeringer og kampe og så videre, så vil jeg gerne lige starte med at vise jer lidt omkring den her klub, fordi nu har jeg lige undersøgt sådan lidt, hvad kan man sådan lige finde om klubben. Og det viser sig faktisk, at FC Metalist var jo en stor klub engang. Desværre i 2016 gik de simpelthen konkurs. Den her gamle sovjetiske, det er faktisk en gammel sovjetisk stor klub, som faktisk spillede med op i det her Sovjet Top League. Og har faktisk også vundet noget Sovjet Cup en gang. Altså den sovjetunionske pokalturnering simpelthen. Og det var det, der hedder FC Metalist dengang. Og i 2016, så gik det simpelthen konkurs. Og det betyder, at klubben blev splittet op i to. Altså til en til en klub, der hedder SK Metalist Kharkiv. Og så den her, vi spiller med, FC Metalist 1923 Kharkiv. Og den er simpelthen oprettet efterfølgende, og det har ikke noget med FC Metalist som sådan at gøre, det originale, men det er simpelthen nærmest en udbrud, eller en trods, der blev oprettet den her fodboldklub i 2016. Så det er sådan lidt historisk set, hvilket jeg synes er vældig interessant. Og det er jo så hjemmebane på det her OSC Metalist, den her store flotte arena, som blev bygget helt tilbage i, den oprindelige er jo faktisk fra 1926, men man ombyggede den tilbage i 2009, og så senere holdt man EM i 2012. Her spillede Danmark faktisk en kamp, den første kamp til EM, det var mod Holland, hvor vi vandt 1-0. Michael Grundelius scorede. Så lidt dansk islet er der også over vores stadion, det er jo egentlig meget sjovt. Sådan her så det ud dengang. Rigtig beton, sovjetisk tungt. Det var main entrance til det her stadion. En anden ting, jeg gerne vil vise jer, det er sådan lidt, hvor er vi henne i verden. Jeg har nok set på kortet, når vi starter spil, når serien starter, at der er et lille kort, hvor der er et lille logo omkring, hvor vi er henne i verden. Vi er nede i det her øst ukrainske område, det hedder Kharkiv, der ligger her. Og Kharkiv, det er en ret forholdsvis stor by. Det er næststørste by i Ukraine med 1,4 millioner indbyggere. Og det blev grundlagt helt tilbage til 1654, så det er en rigtig, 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 rigtig gammel by, som vi har med at gøre her. Rigtig gammel storby. Og man kan også se, at det er noget gammelt østeuropæisk område, vi ligger i. Og så har man valgt at bygge det her kæmpe store flotte stadion lige midt i det hele her. Og vi prøver lige at gå ned på gaden og kigge. Nu kan vi prøve at tage sådan lidt væk fra stadion her. Så kan jeg også se området. Det emmer af østblok rigtig, rigtig meget, hvis man sådan lige kigger. Altså gamle sovjetiske bygninger og meget øde og tomt og ja, det ser lidt koldt og trist ud, det må man sige. Og så er det her enorme flotte stadion herinde. Og det er jo kæmpestor konstruktion, man har bygget. Jeg tror ikke, man kan kigge ind på stadion nogen steder fra. Men som man kan se, det er jo en vældig, vældig flot bygning, man har bygget. Hvis vi prøver at se, om vi kommer lidt længere. Prøv at gå herover og kigge. Måske herfra. Prøv herfra. Kan man godt. Nu står vi uden for stadion. Der er altså plads til 40.000 mennesker. Det er også her Shakhtar Donetsk. Den anden den største klub i ukrainsk fodbold spiller lige pt. De spiller på det her stadion. Så er der vi to klubber om at dele det her stadion. Og det bliver meget interessant, når vi så rykker op i ligaen forhåbentlig, at skal spille mod Shakhtar Donetsk. At vi så faktisk deler samme stadion. Det er sådan lidt specielt. Men nu må vi se. Vi skal først op. Billedet her kan se, det er fra 2011, så det er jo forholdsvis gammelt billede.
af stadion. Det var bare en racerbane her, eller hvad? Nå. Men i hvert fald, det ligger et godt stykke. Jeg ved ikke, om det ligger uden for centrum. Hvor centrum er? Centrum er nok heroppe. Jeg skal prøve at kigge ind i centrum. For det er den fornemmelse af byen. Her er det jo en lidt anden snak. Men også... Og det er faktisk rigtig flot, det her. En flot, gammel by, vi har med at gøre. Rigtig typisk sådan østeuropæisk bygninger. Men det ser jo... Det er simpelthen her, vi er. I Kharkiv. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Men lad os vende tilbage til klubben og til fodboldmanager. Og så må vi se, hvad der er sket siden sidst. Så er vi tilbage i spillet igen. Vi har haft lidt travlt. Jeg har skilt mig af med rigtig mange af de her spillere, som jeg rykker ned på de her andre hold, fordi at der skulle ryges lidt op. Og der er en masse spillere, der er smuttet på fri transfer. Så det skulle bare væk. Det skulle bare nogle lønninger. Og det har betydet, at vi har kunne hente lidt ind. Jeg har ikke hentet nogen på kontrakter, jeg har hentet nogen på lejeaftaler. Fordi der har ikke været nogen penge at købe for overhovedet. Og vi er også ved at miste faktisk to bedste spillere, faktisk ved at miste lige nu. Oleg Sinantia og Sergej Romanov, de vil gerne væk fra klubben. Og jeg havde en stor kontrovers med hele truppen, og de ville have dem, det skulle have lov til at rejse osv. Og jeg prøvede på at forsvare, at nej, det skulle de selvfølgelig ikke. Men det får de så lov til, så de to spillere, de er snart ud af klubben, desværre. Jeg vil hente ny ind, jeg har lejet en, det kan vi lige prøve til i stedet for den her. Hvad har vi lejet? Vi har lejet en central forsvarsspiller, 20 år, ukrainsk, lejet i Shakhtar, 2,5 stjerne, har ganske god takling, markering og hovedstød, så forholdsvis godt for en central forsvarsspiller. Så hentede Roman Dytko, og Roman Dytko, han er en skarp retter, altså en angriber, 13 i afslutning, 12 i første berøring, 11 i teknik, har okay acceleration, kommer fra Bukarpattaya, tror jeg det udtales, jeg ved ikke, som ligger i samme liga som os. Så er lejet en mere i Shakhtar, det er Ilva Vasilevic, en højre kant, og han kan så spille angriber, både højre kant og angriber, 19 år, 2 stjerner, kan få mange flere, hvis det er. Men jeg tænker, det er en god lejeaftale for en ekstra højrekant og angriber. Så har jeg hentet Dytmo Topalov, central midtbanespiller. 3,5 stjerne, han er afsindig god og skal styre den her centrale midtbane. 21 år, 12 i aflevering, 14 i første berøring, har gode beslutningsevner, fitness, han er okay, altså har en naturlig god form, godt med overblik og lederskab. Så det er lige nok sådan en spiller, vi kan bruge hos os. Har ikke spillet nogen professionelle kampe, har kun spillet i Shakhtar, så har han nok fået en masse ungdomskampe. Så har vi hentet Shapoval i Voskla. Også en angriber med 2,5 stjerne. Spiller lidt mere targetmand. Det er mest til hovedstød, han skal bruges. Han har god balance, masser af springkraft. Så det vil være en god spiller herinde, og vi skal tage en masse hjørnespark. Det er ikke bare en spiller, der kommer til at spille fast lige forløbende, men en spiller, som jeg tror kan blive god sådan i slutminutterne af kampen, når man lige får en masse hjørnespark osv. Så det bliver veldig interessant at se, hvor det her hold det kan bære hen af. Vi spillede 3 venskabskampe, men har vi desværre ikke noget. Vi har tabt en, jeg har faktisk tabt 2, og så har vundet en mod Krimin, som ikke spiller nogen liga. Så det lover ikke for godt. Men ja, nu må vi se, det kan jo ændre sig, når ligaen ligesom går i gang. Ja, vores 2 første kampe, det blev mod Sjernik Kryvi. Vi kalder bare Ri. Og så Real Fama. De 2 er vores første kampe, og dem begynder jeg lige at gøre klar til. Vi er favoritter mod den første. Mod Fama, der er vi sjovt nok, der er vi sgu også favoritter. Det er da dejligt. Skal vi prøve at se, om det ændrer sig i forhold til vores predictions, vores sæsonoptakt her. Vi er stadigvæk til den 6. plads, faldet lidt i de 8. Jeg tror også, en 6. plads i første sæson, det tror jeg faktisk, det vil være ganske fint. Nu med vi 2 oprykker i de 2 første kampe.
Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Det kan kun blive sejre. Det skal være sejre. Vi skal komme godt fra start. Jeg tror faktisk også, at 4 første kamp, jeg faktisk omprøver. Ja, det tror jeg faktisk også. 4 første kampe. I hvert fald 3 første. Ah, 3 første kampe er oprykning. Er nyoprykkerhold. Så bedre start kan man næsten ikke få på sæsonen. Og få nogle nemme modstand til at starte op med. Ligesom komme i form og gøre os klar til en ny sæson. Jeg lige var hentet en spiller mere ind. En hedder Bruninho. Fra Wolin. En jeg henter på leje. Hvor god han er. Det ved jeg ikke. Jeg tager lidt chancen nogle gange med de her lejeaftaler bare. Fordi jeg har ikke rigtig nogen talentspejder i klubben endnu. Så for at få lejet nogle spillere, så må jeg bare tage chancen og så håbe på, at han bliver god. Og det tror jeg umiddelbart godt, han kunne blive. Nu må vi se, hvad han kan præstere. Men vi går klar til første kamp i sæsonen og vender tilbage med et øjeblik. Godt, velkommen tilbage. Jeg havde lavet en kæmpe fejl lige før. Jeg kom til at spille en kamp uden at optage det. Så jeg sidder og snakker med mig selv under hele den her kamp, som vi skulle spille lige nu. Så vi går stille og roligt videre til den næste kamp, som bliver mod Real Farma. Og så møder vi Energia bagefter. Godt. Der er sket lidt i truppen faktisk siden sidst. Jeg har fået solgt ham her, som gerne vil væk. Ham her... Romanov, han er skiftet, og vi har fået Bruninho ind på holdet. Han fik også sin første kamp. Spillede ikke suverænt godt eller noget, men han fik der spillet lidt. Den trup, eller den taktik, jeg sådan vælger at prøve at bruge, den, det er sådan en her. En 4-3-2-1. Jeg er lige ude for at se, om jeg kan få skaffet mig defensiv midtbanespiller. Så jeg kan få for eksempel rykket en herned i stedet for at have den der på midtbanen. Jeg synes, der mangler noget tyngde. Mangler noget bagved midtbanen. Det her, det bliver simpelthen for kompakt. Jeg har ikke nogen, der kan spille den position lige nu. Så jeg vil prøve, som jeg kan lege ind. Så men jeg kan sige, der hvor det gik galt lige før, det var fordi, jeg skulle omdøbe nogle af navnene. Og når jeg trykker S på min tastatur, så stopper den med at optage. Det er så ikke det ting over. Så jeg skrev en hel masse navn. Givet dem nye øgenavn, så man kunne bedre kende lidt forskel på dem. Det finder jeg så ikke ud af, hvad det betyder, men hvad det hedder rigtigt, men sådan det. Godt. Vi skal til at spille kamp, og må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg håber, at det kommer til at gå lidt bedre end den første kamp, for den første kamp, det var ikke noget at sådan at råbe hurra for. Noget sløj omgang, vil jeg sige. Og ja. Vi kom egentlig foran 1-0, og vi spillede faktisk okay. Og så går det sådan lidt galt. De scorer hurtigt igen til 23 minutter, og så knækker det fuldstændig i anden halvleg for mig. Og så, ja, så taber vi 2-1. Men vi prøver mod Real Farma, og ser om vi kan... prøve lige at se, om vi kan få en sejr nu. Vi er favoritter i den sidste kamp, og det er også den her kamp. Det er de her oprykkerhold, det er dem, vi skal have på ingen måde. Altså, det kan bare ikke passe andet. Så det er bare med at sige til dem, man tror på dem. Nu er der ikke så meget grønt. Jeg kunne have lidt mere grønt herude i reaktionen, så det var lidt mere psyched over, at de skulle ud og spille. Jeg skal lige ned. Og så skal vi have nøglehøjdepunkter. Nej, udvide, undskyld. Sådan. Vi stiller op i gult. Selvfølgelig. Den er gule og sorte. Og så må vi se, om det kan lykkes os at få en hævende sejr hjem. Vi kommer nødt til at spille for et utroligt tomt stadion, i og med at det kan være 40.000 tilskuere. Det tror jeg ikke, der er. Det tror jeg ikke, det kommer ned. Jeg tror ikke, det kommer og kigger i ukrainsk første division. Men måske en dag, så kan vi få fuld hus. Det kunne være rigtig fedt at prøve. Men målet må være at få en oprykning, og så må vi se, hvor langt vi kan række det. Bondar var tæt på. Ja. Jeg tror faktisk, det er en udmærket start, det her. Men som I kan se, den her midtbane er alt for kompakt. Kom så. Bruninho. Rally. Karev.
Ui, overlæggeren. Ej, den har taget et spil. Hold da op et skud. Ja, ja. God start. Topalov. Og Bandar. Karev. Topalov. Det kan godt fremme over til Bruninho. Hælder han fremad. Ah, Bruninho kan ikke nå den. Han er ikke så hurtig igen, faktisk. Karev. Skal det skydes? Det kan gøre det. Der er stolpe. Sammen med bakken. De er lidt usikre på, hvad de så lige skal gøre, når de mister bolden, og hvem de skal gå efter den. Lige opmunder, men det synes faktisk, det kører okay. Det er ikke helt skidt, det her. Sådan der. Topalov. Skyder. Lidt forbi, må man sige. Ja, ja. Luis Fernando. Det kan ind over. Topalov. Skyder. Lidt tæt på. Bliver med at holde presset. De reagerer ikke lidt på... De reagerer ikke på en udråb, desværre. Ja. Skal jeg have noget halvleg? Det bliver nok nødt til. Kom så her for pokker. Så er der en Bruninho. Så er det bare frem med den. Frem. Bruninho. Topalov. Rally. Karev. Skal skydes. Det bliver løs for andre. Stolpen igen. Det var utroligt. Jeg har ramt de stolper mange gange. Det var da helt vildt. Luis Fernando. Ja. Ja, ja. Vi skal nok nå det. Vi har 15 skud. 2 på mål. Vi har skud nok. Det må man sige. De reagerer ikke på det her. Jeg tror, jeg vil prøve at spille med offensiv. Kan du spille? Ja, prøver med en offensiv med banen. Det tænker jeg, det vil give noget mere. Går det den vej, jeg skal gå i stedet for en defensiv med banen. Så går jeg også for en offensiv. Tørsig. Sker ikke rigtig noget. Luis Fernando er ved at være træt. Skal vi have skiftet ham ud? Igor, kom ind. Og... tænker vi prøver at sætte... Terse ud, og så sætter vi... Eller, Terse ned på midtbanen, og så... sætter vi... Roman Dutko ind i stedet for. Ej, det bliver ikke bedre. Jeg har ikke nogen, der kan spille en offensiv midtbane. Hvad med Karev? Kan han spille offensiv? Nej. Det er der ikke nogen af dem, der kan rigtigt. Nå, Luis Fernando skal også ud. Så må vi også med det. Så tænker vi på at sætte Roman Dutko ind. Han er skarp ret, han har gjort det her. Nej, ikke off. Rolig. Balanceret, men ja. Der er ikke nogen rundsats det hele endnu. Der er én udebane tilskuer og 2800 på hjemmebane. Én udebane tilskuer. Sådan. Terse. Rally. Kom nu. Melny. Lægger den op. Dytko. Lægger den ud. Og der. Bruninho. Ud til bakken. Så er det ind over vandet.
Så jeg siger, den lever nu. Dytko, samle op. Spil den ud, spil den ud, spil den ud. Boninho. Sådan, mand. Sådan. Godt mål, Ringe, mand. Sådan der. Få lidt ros nu. Spiller godt. Sindssygt mange chancer. Karev. Tasse. Ej. Rally. Tasse igen. Bruninho. Så skal skydes. Det gør han. Ja. Udmærket. Udmærket. Vi dominerer kampen. Vi skal altså. Vi kan sagtens komme og vinde noget mere. Det kan vi sagtens. Nu må... Ryger lige op igennem det hele. Kom nu, koncentrere nu lige. Koncentrere nu lige. Bandar. Og spiller op. Der er ikke nogen. Kom nu. Nej. Der skal ikke gå et mål ind nu. Det skal der ikke. Det er så ufortjent, hvis de gør det. Godt blokeret af bakken. Ej, det skal jeg simpelthen ikke. Udgjort, det vil simpelthen være for ufortjent. Vi dominerer den her kamp sindssygt. Sådan der. Kom så. Ud, ud. Nej. Vi skifter lige taktik. Til en defensiv taktik. En af dem heller på forhånd. Det er også en, det der med tremands midtbanen. Gå tilbage til 24 skud. Og før 1-0. Jamen altså. Skal vi gå under med det hele ender 1-1. Kom så. Lad os nu bare få de tre penge, mand. Jeg spiller sindssygt godt. Vi får masser af chancer. Nej. Godt for os at spille. Jeg synes, det hjælper lidt at få den der offensiv. Det tænker jeg, vi skal prøve at arbejde lidt videre med. I stedet for det der, i stedet for at få en defensiv med et band, så synes jeg, vi kan prøve at arbejde på at få den der offensiv i stedet for. Så gå ud og se, om man kan finde en offensiv midtbanespiller, i stedet for det her defensiv. Det gør vi sgu. Fordi hvis vi skal lægge nummer 6, så skal vi altså også ud og have nogle point. Altså, de forventer, at vi angriber noget mere. Og vi kan også angribe noget mere. Bruninho? Ja, okay. Ja. Går noget tidsspil med det, det er fint. Får det hjørne ud af det. Bruninho med hjørnespark. Ligger ned over. Der er ikke rigtig nogen. Kom så. Ja, der er frispark. Og så er det gul kort også til ham. Står og brokker sig helt vildt. Brikinha. Tror jeg ned. Sådan der. Bruninho. Tassi. Karev. Rally. Jeg leder med mig også en lang kamp der, mand. Sådan. 1-0. En skudstatistik på 26-4. Vi skulle vise vundet, den er meget, meget mere. Sådan det. Nå. Jeg vil ud og se, om jeg kan få fat i en... Nu har jeg budt på nogen defensiv. Det aflyser jeg igen. Det skal vi ikke ud i. Det tror jeg ikke. Jeg vil ud og se efter de her offensive. Se, om vi kan finde nogen, som kunne se interessant ud. En ukrainsk 31-årig. Fra Arsenal Kiev. Det er jo faktisk en af de større klubber. Hvis man kunne lege ham. Det kunne vi godt. Nu ser jeg ikke tennisspejler, for det tager en krig, før det kommer. En kolumbiansk kan godt spille angriber. Nu er sådan, der er regler for, hvor mange der må starte inden. Med hvad hedder det? Udlændinge. Så jeg skal også passe på, at jeg kan hente for mange udlændinge. Men hvis jeg nu tænker... Jeg tænker, hvis jeg henter ham deroppe, han er ret sikker. Jeg tror, han er ret god. Resten tager talentspejder-rapport på.
Så må vi se, om det er det værd at hente dem. Inden vi begynder på alt muligt. Vi har ikke umiddelbart noget nede på... Og han er spiller... Vi har en ungdomsspiller til 16 år. Vi har en offensiv midtbanespiller på 17. Gud, er meget muligt at bruge. Har også nogle angriber. 22... 21 år. Altså, det her skal sælges. Det kan ikke bruges til noget som helst. Hvad har vi af angriber? Har vi 3? Det har vi. Det prøver vi bare. Er mod 19 holdt? Der er ikke rigtig nogen. Junior? Nej. Nå. Jeg tænker i hvert fald, at begynde at arbejde på at få den her taktik lidt mere implementeret. Topalov spiller sindssygt godt. Ikke så god som en støttende rolle. Man skal ikke være for offensivt. Og så kunne man måske køre det indenom i stedet for. Og så op igennem midten. Skyd første gang, hold ved dybden. Op mod midtbanen. Presser måske. Ja, det skal, jo, det ser fint nok ud. Og køre en balanceret sted. Vi skal ikke, være alt for offensiv. Den tror jeg, vi prøver at arbejde videre med nu. Og så ser vi, om der kan give lidt pote i næste, kamp her mod Energia. Det håber jeg lidt, det gør. Ja, nu må vi se. Det er blevet langt afsnit, det her, kan I se. Nu må vi se. Vi ser, hvordan det går med Energia lige om et øjeblik. Så er vi klar til næste kamp. Vi har fået hentet en 2 offensive midtbandspillere. Vi har fået hentet ham her, vi så på. Sosulja. Sosulja. Det er et godt navn til ham. Su. Og det hedder Susu. Susu. 31 år. Rigtig god offensiv midtbanespiller. Så har hentet Vorobchak. Ja. 19 år. Ikke så fantastisk god. Vi har fået en... en samarbejdsklub, nemlig. Og det er det, der hedder FK Alexandria. Og det ligger i den bedste liga. Så dem kan vi lege spiller fra nu. Hvilket jeg tænker er meget godt for vores udvikling i klubben her. At vi kan det. Der er nogen, der skrev til mig på et tidspunkt, hvad min sådan tal er i det her spil. Jeg har ikke nogen erfaring, han sat til. Det vil sige, at jeg er helt uden nogen trænererfaring overhovedet. Jeg starter helt fra bunden af. Har selv søgt jobbet og så videre. Og så har jeg kunne manøvrere med nogle tal. Det vil sige, jeg kunne levere nogle tal hister her, hvad jeg nu tænkte. Tilpasning har jeg givet 4. Det er nok en af de ting, jeg tænkte, jeg skal tilpasse mig nogle steder i verden, som må... Ja, det er godt at kunne tilpasse sig de omgivelser, man er i, tænker jeg. Og så kan jeg allerede se, stiget lidt. Det meste af det her, det har været et af to taler. Så jeg er stedet en lille smule. Men trænerlicenser eller noget som helst. Det er noget, jeg først skal tage, når jeg kommer til de forskellige klubber. Og det kræver selvfølgelig nogle klubber og en god økonomi, før man kan få det her. Så Soso, han skal nummer 22. Det er lige bestemt. Bum. Kommer ikke til at betale det store. Vi stiller op i en, når vi ender taktikken. Bruninho, han sidder lige ude den her gang. Og så har vi sat Oleg ind i stedet for. En af de spillere, der faktisk gerne vil væk for klubben. Men det får han ikke lige lov til. Første omgang, jeg vil meget gerne beholde ham så lang tid som overhovedet muligt. Fordi han er klart en af de bedste spillere. Han er lige været lidt småskadet, når han klarer igen. Så lad os se, om vi kan få en sejr over Energia NK på udebane. Så må vi se, om vores taktik ikke virker lidt bedre den her gang, end den forgangne. Selvom vi fik mange chancer, men jeg mangler bare lige skarpheden var der ikke. Nu har vi fået offensiv midtbanespilleren, og han kan fordele lidt bedre boldene. Hvilket jeg tror vil være meget godt.
Så nu må vi se, om det ikke lykkes for os at få en sejr mere i samlingen. Starter skidt, starter rigtig skidt, synes jeg. Jeg har kun gået 2 minutter, så. Men ja. Så kommer han der. Susu skyder. Blev rettet. Det blev rettet af min egen spiller, desværre. Gå til et målspark. Ja. Hjørnspark igen. Luis Fernando. Lægger den ind over. Der er ikke så mange med. Bandar. Luis Fernando ind igen. Davidov scorer til 1-0. Hans anden sæsonmål. Vigtigt, mand. Vigtigt. Udmærket spillet. Ser fornuftigt ud efter 3 kampe. Et nederlag, og indtil videre. Han er simpelthen gud, ham her. Okay, fair nok. Gud. Det er simpelthen gud på holdet. Ja, så har vi da en chance. Hvis vi havde djævlen. Eller et eller andet. Volkov. Alien. Så skal der takles, skal der takles. Det blev der ikke. Jørgensbak. Lagt ind over lige om lidt. Af Volkov. Godt. Sygt, du har bolden. Vi ligger nummer 5 lige nu, tror jeg bare. Suk. Gud, sparker han langt væk. Melny. Suk. Rally. Susu. Tapolov. Skal han skyde. Luis Fernando. Rally. Fernando igen. Susu. Skyder. Og han scorer selvfølgelig sin debutkamp. Sådan. Hvor er det vigtigt, mand. Godt spillet, drenge. Godt spillet. Susu igen. Lægger den ind over. Bond, kom ud. Lægger den frem. Rally. Susu. Frisbak, nej, ikke noget, fint. Pondar, Topalov. Rally, Susu. Skyder. Han er meget glad for at skyde derudfra. Men nu har jeg sat dem til at skulle skyde dem mere. Du er tæt på her. Udmærket sparket. Jørgensbak. Jamen, vi kæmper da så godt, mand. 2-0. Og vi banker den mod mål. Skal vi se på nogle standardsituationer. Jeg synes, det står meget langt for feltet, når der kommer indlæg. På hjørnespark. De skal gerne gå ind i feltet, jo. Det er noget, der jeg skal kigge på. Shuk. Susu. Topalov. Så spil videre. Spil nu videre. Susu. Spil videre. Rally. Spil nu ud til kanten. Sådan der. Melny. Ind over med den. Hvis Fernando. Et hug på overlæggeren, mand. Ja. Det bliver ganske fornuftigt. Jeg skal passe på. Gud, han har bolden. Så kan det ske. Romanov. Gud igen. Gud ligger ind over. Prøv lige, jeg skal lige se ham der. Han hedder Gud. Eugene Gud. Det er sgu sjovt. Ja.
Kom så, drenge. Gud. Jeg synes, det er ikke rigtigt, vi har så meget bolden længere. Jeg tænkte nok. Jeg kunne sådan fornemme, at det var på vej til at gå galt, det her. Men jeg ændrer ikke noget i taktikken. Jeg synes, vi spiller suverænt godt. Vi har en del flere skud på mål. Vi plejer her. Vi skal bare fortsætte. Fortsæt. For langt mere. Det skal nok komme. Først er vi 2-1. Gå ned en lidt forsigtig tilgang, tænker jeg måske. Lige høre modstander instruktioner. Skal vi sætte nogle ekstra på? Der var lidt ændringer. Jeg vil egentlig gerne. Ja, det er fint. Jeg tænker egentlig, at ham her Gud skal vi nok lige have lidt øje på. Jeg synes, han spiller ret godt lige nu. Tæt markering. Altid. Markere ham lidt mere. Skal vi se, om vi skal have en udskiftning lige om lidt. Eugene Gud. Nej. Tag en udskiftning. Soso. Han er allerede træt. Dyt kunne komme ind i stedet for. På midtbanen Rally. Tersi, kom ind. Se om det lige giver lidt ekstra. Vi snakker rigtig mange, drenge. Kom nu, lige vise, I vil det her. Tersi. Topalov. Dytko. Topalov. Utsuk. Topalov. Sådan der. Det er et smukt spil. Så skal den ind over. Kommer der. Åh, det tager på. Luis Fernando samler op. Det kan jo godt. Det kan jo sagtens. Sætter vi ham her den targetmand ind. Eller skal vi spille ham som andet? Fremskudt angriber. Ilja Vasilinovic. Prøv at se, om han kommer ind med lidt. Her til sidst. Kom så. Sker ikke så meget. Kom så, lad os lige holde den her. Topalov. Sådan der, mand. Direkte frispark. Topalov. Jeg ved ikke. Topalov. Fint. Er det fornuftig sejr? 3-1. Det er okay. 19 skud. Det, altså skudstatistikken, den er bravende god. Selvom man lige ændrer lidt taktikken, så der sidder de her skudstatistikker altså bare. Vi kan sagtens score mange flere mål. Sagtens. Så de skal bare blive med at træne på her taktik. Få noget selvtid. Få noget god moral. Så skal det nok komme. Men det bliver sjovere, når vi skal op mod dem, der er sådan, vi skal op og kæmpe lidt med om oprykningen. Jeg tænker i hvert fald. Så længe jeg ser, hvem der er der. Hvor mange der rykker op egentlig. Jeg skal måske lige tjekke reglerne for det her. Overhovedet kigget efter. Jeg er meget tilfreds. Super, super indsats. Lad os lige prøve at se på reglerne. Oprykning. Topholdet rykker op. B-hold tillades ikke rykke op. Hold på placeret på 2. og 3. pladsen. Placeres et. Der er noget playoff.
Okay, så anden og tredje plads lige for playoff. Det er da okay, tænker jeg umiddelbart. Og så fire nederste rykker ned. Det var alligevel også voldsomt. Nå, det var det for det her afsnit. Det har været et rigtig langt afsnit. Tusind for, tak fordi I så med. Håber I liker og subscriber og alt det der. Ja, tusind tak fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.